Fællesskabet på skolen er rigtig godt. Der er plads til os alle sammen. Man er så glad for at være her, fordi man føler sig altid velkommen. Jeg kan rigtig godt lide at gå her. Jeg hygger mig, og jeg har fået nogle gode venner. Jeg er rigtig glad for fællesskabet på den her skole. Altså, jeg går glad hjem hver dag, og jeg kommer glad i skole, og jeg snakker med stort set alle her. Her på skolen der har vi fredagscaféer, vi har lektiecafé, vi har en masse fester. Jeg synes, det er super fedt, der sker nogle forskellige ting efter skole, så man kommer lidt tættere på hinanden. Man får lyst til at være her og får lyst til at hænge ud sammen med andre. Det, jeg godt kan lide ved at gå på HF, det er, at der er virkelig, virkelig mange forskellige folk, som kommer forskellige steder fra i landet, men også forskellige steder i deres liv. Man lærer at blive åben på en anden måde. Jeg har i hvert fald fået nogle venskaber, jeg ikke har haft før. Folk er meget forskellige, men alligevel så er der sgu plads til alle. Ja, jeg har fået rigtig, rigtig mange venner her.